91, 92 ligger her. Jeg vil lige lægge dem op igen her. Og jeg skal lige smide det ud her, men vi skal lige ud i køkkenet have noget saft. Nu er vi ikke færdige endnu. Der er lidt affald, så kan en pose med til de der dubletter. Fordi nu er de der dubletter er jo samlet i 1991. Dublet. Så er der sådan et styr på dem her. Fordi jeg har også en dobbelt, så jeg har min egen samling, og så har jeg en dublet samling, som også ligger i rækkefølge. Og så har jeg dobbelt dublet, det er dem jeg har tre af eller flere. Så smider lige dem her hen i de andre dubletter her. Og så den mangelæst her. Den ryger bare bag de her. 1991. Og 2000. De skal også lige have en plastiklomme til det her. De skal ikke bare lægge sådan her. Så falder de jo fra 2000. Og 2001. Og 2002. Så lad os lige hente den sådan en plastiklomme til det her. Sådan en, der har åbnet siderne. 2004. Jeg vil lige hente sådan en. Yes, man kan også godt betale en lille pause også. Begynde at oplukke det her. Bare lige få dem ned her. Og lige lægge væk igen, fordi jeg har ikke så meget plads. Og så er vi tilbage til 2005, nummer 18-34, som jeg ligger her. Her har vi lidt affald. Den lommelygt skal ned i min skrivebordsskuff. Videoen vi lavede med 1 time og 25, så og den splitter med 20 minutter, så der er et kvarter tilbage. Den splitter næste gang. Så vi kan lige så godt fortsætte. Men jeg skal faktisk på toilettet. Jeg tror lige, jeg vil tage en pause. Jeg bare sådan en lille kort. Så lige går i gang med at oplukke det her, så kan jeg lige tage en pause. Lad os tage saftevand. Så nogen der keder sig, så kan de jo se det. Senere skal jeg bare luge noget pastasalat. Og så den gamle mor kommer med noget steg, så skal jeg behælde en af det ud. Og putte steg på, så vil jeg putte pastasalat med brun sovs og ribbensteg.
skål på det. Ja, klokken er 12 nu. Men det var så 1991, fik ordnet hernede. Så ligger 1990, 91, 92, 93. Så dem har jeg så ikke for mange. Den 99, 99, dem har jeg faktisk ikke så mange af, så dem vil jeg få en masse af. Og så har jeg fået en masse nye fra år 2000. Det er år 2000 til år 2009. Når der så ligger 2006, så ligger de så omvendt 6, 7, 8. De skal så bare ud igen. 6, 7, 8 skal selvfølgelig ligge her 9. De skal ligge omvendt. Og vi er færdige med... Nej, det er dem her, de skal blandes op nu. De skal lave... Men det synes jeg lige skal have en pause, når de er mine her. De skal blandes op med de her. Og så skal der lave en mangelliste på 2005. Som ligger et papir klar her. Og jeg har simpelthen glemt at tælle. Jeg begyndte at lave et stykke papir, jeg skulle tælle. Hvor mange nye der er kommet, men det har jeg glemt også. Nu har jeg også glemt det, så hvis vi lader smide den ud. Så men det er så 3 dele, 4 dele, 5. Der er 5 dele nu. Så vil jeg tage pause. Jeg vil tage en pause nu, og så vil jeg gå videre med det der. Og lige uploade de 5 dele her. Og så lave 2005 færdig her. Og så 2006 ligger herinde. Så er der en enkelt tillæg, 2008. Som, ja, der er sådan en lille rodbunk, der skal ind forskellige steder her. Jeg har glemt at lægge den op i her. Det er nogen, der skal ind i min samling, jeg har glemt at lægge til. Så der var sådan set op til 2006, plus så var der det der enkelt tillæg her, det har jeg sikkert ikke. Og så var der alle de der jumbo-børsner, det har jeg ikke kigget på. Men det kan vi også kigge på. Ikke nu, lad os lige gøre en ting og færdig. Der ligger også et tillægshæfte hernede, som ikke skal ligge der. Så skal jeg faktisk have de der jumbo-børs skal væk, fordi det har hørt til noget andet. Det skal ikke ligge her. Det er simpelthen glemt, og det hører til 49. Lad os lægge den tilbage her. Det skal også ind, men det kan jo så ligge til de andre her. Men det er som om, det er meget større end de andre. Der er der også, det er sådan et stort blad her. Det må ligge lige derop. Og skal rydde op her. Og behøver sikkert være tændt her. Og så vil jeg op lige tænde varmluftblæseren 20 minutter eller så. Varmluftblæseren en halv time igen. Halv time, nu klokken 12. Og skal lade min lysæfter til avisen. På Danmark, den der Omikron. Det kan godt være, der er til avisen, for det starter som 1 minut.
Mit ur er 3 minutter, så vil jeg lige tage en pause og fortsætte.